Jamen altså, jeg har ikke været meget mere end 6 år gammel, vil jeg tro. Vi boede i et lille parcelhus ude i Lyngby, og jeg husker fornemmelsen i kroppen meget tydeligt, men jeg har ikke alle detaljer på plads fra køkkenet. Men jeg kan huske, at jeg sad, jeg tror min far var ude og snakke i telefonen ude i gangen. At han kom tilbage ind i køkkenet, var det som om, at der var noget, der var ændret. Jeg havde i hvert fald den her underlige, snurrende fornemmelse i kroppen. Pludselig var jeg bare fuldstændig fokuseret på hans tøj, på hans skjorte. Han havde en rød og hvid ternet skjorte på, sådan en skovmandsskjorte. Og jeg, altså, først må det jo have set helt almindeligt ud, men lige pludselig begyndte jeg simpelthen at fokusere på de her mønstre i skjorten, som begyndte at stå og dirre og bevæge sig, og simpelthen blande sig, komme ind over hinanden. Jeg gik ligesom den her skjorte i møde, og den overtog hele synsfladen. Så kunne jeg fornemme, hvordan jeg blev en del af omgivelserne simpelthen. Jeg sad ikke længere ved spisebordet og spiste, og jeg sad ikke længere over for min far, mens den her skjorte bare voksede sig større og større. Og lige pludselig var jeg simpelthen inde midt i skjorten. Det var som om, det var en ud af kroppen oplevelse. Jeg var simpelthen, jeg var ikke længere mig selv, jeg var ikke en krop, jeg var simpelthen ikke et menneske længere. Jeg blev simpelthen et med min fars skjorte. Jeg var kun syn og lugt. Jeg var reduceret til syn og lugt. Og jeg mistede fuldstændig kontrollen over mig selv, og over tid og rum. Altså, jeg har fået at vide bagefter, at jeg simpelthen besvimede. Det er et spørgsmål om, at man forener sig med verden og kommer ud på den anden side af verden. Det er det, der er mærkeligt. Jamen, altså, jeg synes ikke, man kan sige, at der er noget...